Vi har i dag stemt om at sende 46 millioner euro til Georgien i makrofinansiel støtte. Pengene kommer selvfølgelig ikke uden betingelser om økonomisk ansvarlighed og gennemsigtighed. Og det er nok så vigtigt, men det er også vigtigt at huske på, at uddeling af de her penge er i vores egen interesse. For Georgien har en meget vigtig geopolitisk betydning. Landet blev ramt af dobbeltchok. Først krigen med Rusland i august 2008, og så den globale finansielle krise. Og man lider fortsat under et handelsembargo fra Rusland. Og derfor er det i den europæiske unions interesse at støtte en reformvenlig og vestlig orienteret regering. Og det er det, vi har gjort med afstemningen i dag. Tak for formanden.